Fucking up. Velkommen til din afskedsvideo. Fra en skala fra 1 til 10 kommer vi til at savne dig. Wow! 10 gange 10.000! Nå ja. Jeg kommer til at savne dig fra 1 til 10. 5 trillioner, billioner, milliarder, trilliarder, billioner, trillioner. 15 af dem. Vi kan ikke beskrive, hvor meget vi kommer til at savne dig. Det er et hjerte, vi kommer til at savne dig. Nej, det er så meget, Camilla siger, vi kommer til at savne. Ja, men jeg kan ikke rigtig mere. Hej, Bambi. Vi savner dig allerede. Husk at skrive til mor. Vi kommer til at savne dig. Meget. Så meget. Så meget. Så meget. Smushy. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det med det. Fucking up. Hos dig, Ane, kommer vi til at savne. For lov til at lade det tøj kommer jeg ikke til at savne. Eller... Det kommer vi til at savne. Hvad det lille er her, så jeg kan bruge. Nå ja, det er rigtigt. Jeg kommer ikke til at savne, når hun låner min bil ud. Men hvad kommer Hvor er I til at savne? Hvor er I på meget benzin? Hvad kommer I til at savne? Jeg kommer til at savne, at vi skal sidde til How I Met Your Mother sammen. Men det er måske også lige meget, fordi vi egentlig er færdige. Jeg kommer til at savne de små madoverraskelser. Er hun god til at lave mad? Ja. Wow. Kan hun laver hun mange tærter? Tærter? Ja. Nej. Nå. Mest kommer jeg til at savne. Det er fint. Fucking up. Hvem er det, der skal afsted? Du ved det jo godt, det er AK. Don't kill me. Kan du se den røv? I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. Fucking up. Okay, jeg skal lige... Så, vi kører. Hej AK. Hej, AK. Det var godt nok en god bytur, min ven. Det var det. Fuck en elendig punch, AK. Jeg har aldrig smagt noget lignende. Fuck, det er en god vinkel til mig, det her. Så lige op. Sådan der. Rigtig, rigtig hyggelig i går, ikke? Hvor blev pigen af? Pludselig var hun væk. Ja. Var hun ikke der? Jo. Ja. Det var hun. Og Marika.
Marika, hun smadrer sikkert med en. Marika er 12 år. Ja. Ses, AK. Hej hej. Moin. Fucking optaget.